I dag vil vi gerne snakke om nerveimpulsen og dens funktioner. En nervecelle er opbygget sådan, at vi har her cellekernen, også kaldet soma. Ja, herude sidder så dendritterne, som er dem, der ligesom, modtager en, en nervesignal. Og her den lange streng her, det er, det er aksonet. Og aksonet, det er altså, afsenderen af det her nervesignal. Og herude, der har vi så det endeklonerne i cellen. ja. Nu skal vi så fortælle om hvile med Brahms-potentialet. Og hvile med Brahms-potentialet, det er, når der ikke er nogen nervehus. Godt. Kunne vi så lige viske det her ud for at gøre plads? Når vi har hvile med Brahms-potentialet, og der altså ikke er noget nervesignal, så er spændingen minus 70 millivolt. Og det, der opretholder den her spænding, det er en pumpe kaldet natriumkaliumpumpen. Ja. Og den pumpe gør altså, at der hele tiden bliver pumpet natrium og kalium ud og ind her. Og der kommer 3 natrium ud og 2 kalium ind. Ja, og det gør altså, at der udenfor vil være positiv ladning, og indenfor vil være negativ ladning. Godt. Det er altså lige med Brahms-potentialet. Nu skal vi så til aktionsprocenten. Det er altså, når der er en nerveimpuls. Det er, når vi har modtaget en nerveimpuls, og det sker ved, at herinde i soma, altså cellekernen, det er, altså, det er triggerområdet. Og det er her, den så modtager nervesignalerne ud fra andre nerveceller. Hvis vi tegner 3 nerveceller fx, så kommer der nervesignaler ind til det her triggerområde, som så skal skydes videre. Og måden, hvorpå vi bliver skudt videre, det er, at der er et bestemt tærskelværdi for, hvor stærkt det her nervesignal skal være, for at det kan skydes videre. Og tærskelværdien, altså det, man kan også kalde det en spærregrænse, den er, at det skal være fra minus 70 millivolt til minus 50 millivolt. Så er der nervesignalen stærk nok til, at det kan blive sendt videre. Hvis vi så siger, at det her nervesignal ikke er stærkt nok, så bliver det så skudt videre. Ja, og det der så sker nu, det er et nyt begreb, vi kommer til. Det er depolarisering. Og depolarisering vil sige, eller depolarisering vil sige, at hvor der før kom natrium ud, vil der nu komme natrium ind. Og det gør så, at vi får en spænding.
ved depolarisering, når calcium, ja, når calcium stiger, altså når plus og minus er inde, og ja, vi bliver rigtig godt. Så åbnes vaccinerne, og der er transmitterstof ud i det tommerum, som også kaldes synapse. Nej, synapsekløften. Og alt det her, det sker så i den præsynaptiske del. Så har vi så en ny nervecelle, hvor karsoma, som også er cellekernen, i den har vi så nogle receptorer, som modtager det her transmitterstof, som er ude i synapsekløften. Og det, den giver så besked, til natrium, som ligger herude, som, at der skal åbnes, og på den måde kan nerveimpulset fra den ene celle gå igennem. Altså. Når transmitterstoffet ude i den her synapsekløft, så ligger her, så sætter det sig på receptorerne, og de her receptorer giver så besked til natriumkanalerne, at de skal åbne sig, og på den måde kan nerveimpulset så komme igennem ind til trækområdet. Og herfra vil det så fortsætte, som det gjorde herovre. Og den her del af processen, den kaldes så den postsynaptiske del. Ja, ja. Det var alt. Okay. Jeg er bare så deprimeret. Ej, baby. Er du deprimeret? Nu skal du høre her, jeg har simpelthen en løsning. Det her antidepressiv, også kaldet lykkepiller, det kan du få, og så får du det meget bedre. Ej, hvor er jeg glad! Ja, der er faktisk en grund til, at Rikke, hun blev glad, da hun tog de der piller. Jeg er professor fra Lundbæk, som producerer de her piller. Og nu skal jeg fortælle, hvad det er, der rent faktisk sker, når man tager sådan en pille. Grunden til, at Rikke hun var deprimeret, det er fordi, at hendes receptorer her, de virker rigtig dårligt. De her receptorer, de virker simpelthen ikke. Og det, der sker med de her piller, er, at det her transmitterstof, det så bliver i synapsen, fordi at oprindeligt så kommer transmitterstoffet tilbage ved hjælp af sådan nogle transportører, der sidder her. Det bliver så genbrugt igen. Men det, den pille så gør, er, at den svækker de her transportører, sådan så at transmitterstoffet det bliver inde i synapsen, og derved vil receptorerne have lettere ved at optage det her transmitterstof. Altså optager de det, fordi der bliver ved med at være det her transmitterstof i synapsen. Og derfor når signalen så frem, og det er grunden til, at Rikke hun bliver glad. Ej.